Hej alle sammen og hjertelig velkommen til første episode af SK Podcast. Det er Sportsgamings nye podcast, hvor vi kommer igennem alt inden for FIFA. Vi ved ikke hvor ofte, men vi prøver det nu. Og i dag, der har vi to gæster med, og min medvært, Kenneth Bang. De to gæster, det er Jesper Pilden Prang fra Brøndby Esport, der med sin holdkammerat Markus Jørgensen lige har kvalificeret sig til verdensmesterskabet i FIFA. Det skete her forleden, da der var FIFA Interactive Club World Cup, hvor at Markus var spiller, og Pilden han var coach, og de gik simpelthen hele vejen i den turnering, og vandt en af de to pladser til VM, og $10,000 kunne Markus tage hjem. Kenneth, vil du næsten lægge ud? Yes. Ja, Markus, hvordan var det at deltage ved det første klub-VM nogensinde? Altså, først og fremmest var jeg meget glad for, at det var mig, der blev valgt til netop at skulle spille for Brøndby. Og det var egentlig meget stort at være med, fordi det var trods alt næsten alle de bedste klubber, som er gået ind i e-sport, som var med. Og så var jeg også bare glad for, at jeg kunne vise til omverdenen, hvor god jeg egentlig er. Du blev jo nummer 1 i gruppen med 13 point. Hvorfor var det dig, der blev 1'er i gruppen der? Altså, egentlig startede jeg rigtig, rigtig, rigtig dårligt ud i min første kamp, hvor jeg egentlig nok burde have tabt til en af de, kan man sige, mindre gode. Men allerede fra start af, der har egentlig marginalen med mig, og formår egentlig at vinde den kamp. Og så får jeg så vendt den 0-2 mod Dani fra Ajax, som er en fra uden til at vinde det hele, som allerede er kvalificeret til VM. Som man kan sige, marginalen var egentlig bare på min side fra start af. Og så spillede jeg egentlig også ret godt, og blev bedre, eller begyndte at spille bedre og bedre, jo længere vi kom hen i turneringen. Så gik du videre som etter og skulle med August Rosenmeier i semifinalen. Kan du fortælle os igennem den kamp? Altså, først og fremmest var jeg egentlig ikke særlig glad for at skulle med August. Det var ikke lige det, jeg håbede på. Jeg håbede på at skulle med ham i en eventuel finale, som jeg var sikkert en dansker. Og mig og August har spillet rigtig mange kampe sammen mod hinanden. Men det gik jo ret godt, og jeg fik en fantomstart. Scorede og kunne ikke forstå, hvad der egentlig skete. For han plejer at være en mur defensiv. Det kunne vi heller ikke forstå. Nej. Altså, så får jeg et super resultat i første kamp på en 5-0. Og tænker, at det må jeg simpelthen ikke kunne fucke op det her. Og formår også at holde den nogenlunde sikkert i anden kamp. Hvad tænker du der, Pilm? Var der noget, du havde fortalt Markus, han skulle gøre inden kampen? Eller hvordan havde I forberedt jer? Nu når, hvad skal man sige, når I kender hinanden så godt, havde du ligesom prøvet at spille på en anden måde, end når I træner sammen, eller? Nej, altså jeg sagde bare til Maus, han skal bare gøre det, han har gjort hele dagen, fordi så tror jeg, han vil have en chance. Altså når jeg har set dem spille mod hinanden, det har jeg efter, at hun gjort det par gange, så det er altid super tæt, og der er ikke noget plads. Maus, der er så lidt defensivt. Men når Maus får den start, han får, altså han er lidt presset i starten, og så sker der det, som der sker, når man spiller mod Maus på gang. Så bliver man bare fanget i et eller andet, hvor man til at få tænkt sig om igen. Og selvom Adele også står bagved og siger til August, nu skal du have ro på, og August også selv ved, så får han bare nu til den der skal til, og så når man har 3 timer på Gears op front, så går alt bare ind, og det var det, der skete. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad mere jeg skal sige. Altså, once in a lifetime kamp. Det er 1 ud af 10.000 gange. Hvordan var Akkes reaktion oven på så stort nederlag? Altså, det må jo være første gang nogensinde, at han er blevet kørt så godt og grundigt rundt i maskinen. Jamen, altså, jeg tror, først så er han bare skuffet over, at han er ude af turneringen, fordi at det var hans sidste chance, og han vidste, altså, han har taget det super seriøst, som jeg sådan, har set i det store billede op til turneringen, virkelig trænet igennem og forsøgt at være klar, og så tror jeg bare, at han har prøvet at spille med Marius lige så mange gange, som jeg nærmest. Så han ved også godt, at man må ikke blive fanget i det der, og så at det sker i den største kamp hele året, det er noget, som man bare ikke rigtig kan tilgive sig selv. Især når man ved, hvad der var på spil. Og fordi der måske, kan man sige, på nogle punkter var blevet sådan lidt lukreret på, at der var muligheden for at møde Marius. Fordi ja. De, alle ting, Dani ville slå ham i det. Så en sejr over Marius ville bare give ham billetten til VM. Så skuffende på rigtig mange måder for ham. Men det der så skete, det var, du vandt og gik videre og skulle spille finale på PlayStation 4 siden om at komme med til VM. Hvordan var det at være en kamp fra at sikre sig den altså vanvittige plads ved VM? Hvordan var det at spille den kamp? Var du nervøs inden? Altså, jeg havde allerede prøvet det en gang mod Mor Birmingham tilbage i
juni, hvor jeg desværre tabte til ham. Hvor jeg følte, jeg fortjente meget bedre, og jeg var helt nede i en lang periode faktisk. Men jeg gik meget selvsikker ind til den kamp, og troede egentlig på, at jeg godt kunne gøre det. Og så kom jeg jo foran 1-0, som det er bare det, jeg håber, jeg gjorde. Og byggede på og kom foran 2-0. Og så ender jeg så med at brænde straffespark med 2-0, hvor han går ned og skruer lige efter. Der må jeg erkende, der blev jeg sgu lidt nervøs. Jeg tænkte, det her må bare ikke slippe nu. Nej, men du gik jo hen og vandt kampen. Mm. Hvordan var det endelig at have billetten i hus? Altså, det var en utrolig lettelse, jeg fik i kroppen der. Jeg blev super glad faktisk. Og så var jeg også bare sikker også nogle flere penge, og fik vist, hvad jeg egentlig kan, og fik den chance til VM. Mm. Har du noget at tilføje der, Pim? Nu var mission completed, kan man sige. Ja, altså, jeg er utrolig glad og lettet på Maus vegne. Altså, jeg synes, han hele året har vist, at han er en af de bedste. I hvert fald i foot. Head to head har det måske været lidt mere svingende med resultater, men kan vi godt sige sådan helt op. Ja. Men altså, så jeg har bare stået her. Jeg vidste, at han ville kunne slå ham Chris Lito. Altså, frem til han får et mål lige efter kick-off, efter Maus har scoret til 4-1. Der står den på, så har han resten af kampen. Det er fair nok. Maus går også i 5, jeg tror faktisk, at det fungerer slet. Men altså, jeg så det bare utrolig en kæmpe lettelse, og en ting er de penge, du vinder, men det andet er VM, og efter jeg så, hvordan han havde det efter München, så synes jeg bare, at det er så fortjent. Ja, for hvad er det egentlig, der betyder mest? Var det pengepræmien, eller var det billetten til VM? Altså, det vigtigste for mig, det var helt klart først og fremmest at komme til VM. Helt klart. Altså, det var simpelthen det, jeg kæmpede for, og det skete heldigvis. Mm. Og så skulle du så spille finalen mod Xbox-vinderen. Ja. Hvordan var den kamp nu, hvor VM-pladsen var i hus, som var det vigtigste? Hvordan var det så at spille den kamp? Jeg var bare utrolig glad for at skulle til VM, og tog det egentlig bare, som det kom. Mm. Og du gik hen, og du kom bagud i din første kamp, og tabte første kamp. Mm. Og ja, så anden kamp stort. Ja, ja. Jeg vidste, altså der var ikke coinflip til at starte med, og hvilken konsol skulle starte på. Og jeg var egentlig ret ligeglad, hvilken konsol vi startede på, fordi jeg har også spillet en del Xbox her på den seneste. Så jeg vidste godt, at det er sådan lidt lige meget, hvilken konsol vi starter på. Men jeg så får sådan en dårlig start på PlayStation, hvor jeg taber 4-2. Det kræver meget at komme tilbage på ham den anden side, så man siger, får ikke konsol. Men så kommer det typiske Marcus Jørgensen, hvor der bare går til alle mok og får en god start, og så klør jeg egentlig bare på. Ligesom med August. Men ja. Hvordan er det, du spiller en hel turnering på PlayStation, og så skal over og spille en finalekamp på Xbox, hvor du egentlig er bagud? Hvordan er det med tilvænding, når du har spillet så mange kampe i streg på PlayStation? Det var egentlig ikke det store problem, faktisk, utroligt nok. Men ja, det er heller ikke særlig svært, når man får medgang. Så er det meget lige at gå til. Så det var faktisk helt fint. Ja, men lad mig lige forlænge med, at det lignede jo, at man kunne tydeligt se, hvor glade I begge to blev over det. Der var der jo en af jer, synes jeg, der så gladest ud på nogle af billederne. Det var Pilden. Jeg har lige fremhævet billedet her. Så ja, jeg vil starte med at sige til alle piger, der selvfølgelig ser med her. Hvis jeg skal finde en mand i jeres liv, så skal han altså kigge på jer. På samme måde som Pilden kigger på Markus på det her billede. Hvor glad var du for den her sejr, Pilden, der trods alt var til din holdkammerat? Ja, altså det er sådan, når jeg selv sidder og spiller, så er jeg aldrig rigtig særlig nervøs, eller sådan, jeg jubler, men det er aldrig nogensinde sådan fuldstændig op at køre. Men når man står og ser på en, som man har helt overhovedet, og en gør sådan rigtig meget op, en gør det godt, og man står lidt nervøs, og det så endelig går godt, så er det bare utroligt. Altså jeg har lidt ligesom, hvis jeg sidder og ser Arsenal, super vigtigt. At det betyder så utrolig, utrolig meget at se dem vinde. Og når man ved, at der sidder en hel masse derude, der ikke ved, hvor god Markus er, og han endelig får chancen for at vise det på det allerstørste sted, det er sådan, okay, det er bare så meget kredit til det arbejde, han har lagt i det hele året, og det niveau, han har. Så det kunne jeg bare ikke, altså der kan jeg bare ikke lade mig stå og smile, fordi det er så fint. Og også, at altså, selvfølgelig får jeg også selv en oplevelse, at endelig får lov til at komme til et VM, Og jeres to samarbejde, det har været længe undervejs. I startede ud med at spille 2v2 sammen, fik blandt andet en stor sejr til Coolshop Cup 2v2 i Aalborg. Nu er det begyndt at ligne, at du er, hvad kan man kalde det, den officielle coach for Marcus Jørgensen. Hvordan er jeres samarbejde gået hen og udviklet sig og blevet? Altså, jeg vil sige det sådan, hvis man tager det helt fra starten af, altså det er jo en utrolig lang historie.
altså, første turnering, som Marius er til, det er jo DM 2014, og der synes jeg jo selv, jeg var en af de bedste finalister. Der slog han mig så ud i første knockout-runde, og der tænkte jeg, hvordan kan ham der overhovedet vinde? Altså, jeg synes, han var heldig, og jeg tænkte, det kan ikke være en spiller med kvalitet. Så kommer han på anden plads. Det er, hvad det er. Så har jeg spillet med ham i FIFA 15, hvor han også blev ved med at slå mig, og der synes jeg også selv, jeg var relativt god. Det var også rimelig, at jeg tænkte, at han er heldig to år i streg, det var meget imponerende. Han er god i starten af FIFA 16. Ja, okay, han er, jeg må bare erkende, at han er så. Så når man har spillet med en spiller så mange gange, så begynder man at snakke med ham til turneringer og sådan, så har det ene bare taget det andet, og så har jeg ved ikke, hvad man skal sige. Jeg kan også spørge dig, Markus, hvad betyder det for dig at have Jesper ved din side? Altså, Jesper han hjælper mig for at sige mere end hvad man egentlig tror. Jeg tror, at dem ude fra FIFA-verdenen, de er jo lidt sådan sjovt med, at man har en coach. Men en coach er egentlig rigtig vigtig for mig, og når jeg glemmer sådan de ting, jeg sådan skal gøre i en kamp, som er L2 R2 driven, der siger Jesper bare med det samme, det er, husk nu gør det. Så jeg glemmer det, fordi hvis jeg glemmer det, så er jeg slet ikke den samme, når jeg spiller FIFA, så bliver det ikke ligefrem det, man ønsker, kan man sige. Og det her samarbejde imellem jer, det har jo resulteret i et skifte til Brøndby eSport, hvor I sammen med Ali Kazmi bliver deres FIFA-spiller, spiller for en professionel fodboldklub, men som FIFA-spiller. Er det en af der vil lægge ud med at sige, hvordan det først og fremmest føles at repræsentere en dansk Superliga-klub? Altså, jeg er utrolig stolt af at repræsentere Brøndby, som er en af Danmarks største fodboldklubber, og en af Skandinaviens største fodboldklubber. Og det er bare en helt sådan, oplevelse af at netop repræsentere en fodboldklub, og ikke en e-sport-organisation. Det er nogle helt andre boller på suppen, der er nogle andre muligheder, man får. Så jeg er rigtig stolt og rigtig glad for at repræsentere Brøndby. Det er jo stort set det samme, som Marius siger. Altså, jeg synes også, man kan mærke, altså de er meget professionelle i stort set alt, hvad det er, der foregår. De er gode til at gå ud og være proaktive i forhold til alt, der sker. Rejser, turneringer, sådan, hvad det kunne være. Der kommer tingene altså bare med det samme, og det er utroligt dejligt, at man kan så fokusere på alle de ting. At også for eksempel, vi har været top 2 mand, hvis det job er stort set bare at tage alle de ting, der ikke er til at gøre. Det er bare så meget. Og så har I jo, som sagt, et verdensmesterskab, der skal forløbe sig mellem den 16. august og 18. august. Lad os snakke lidt om det. Først og fremmest, hvad har I lige nu her af forventninger til den der turnering? Lige nu så skal jeg egentlig bare have nogle dages pause fra FIFA. Jeg er utrolig træt efter, vi kommer hjem. Og jeg kan sige, jeg er utrolig ondt i hovedet. Men mine forventninger til turneringen, det er først og fremmest at gå ud for gruppen. Det er egentlig bare mit mål til at starte med. Jeg er landet i en utrolig, utrolig svær gruppe. Men jeg må bare tage det, som det kommer. Jeg føler, hvis jeg må spille på det niveau, som jeg ved, jeg kan, så kan jeg godt komme langt. Vi har jo lige kigget på grupperne. Vi kan få dem op på billedet eller op på skærmen her. De er lige blevet annonceret i dag. Hvad synes du om din gruppe? Du har havnet i gruppe 1 med blandt andet Deto, der har slået både Fredberg og Arke ud til kvalifikationen i München. Du også selv deltog i. Hvad vil du sige om din gruppe? Altså, jeg vil sige, netop Deto, han er nok den sværeste, i hvert fald i forhold til min spillestil, jeg skal møde. Hvis jeg kommer bag mod ham, så vil jeg godt, så får jeg rigtig svært ved at få point mod ham. Altså, der er også Timox, Apache, som bliver utrolig svære. Men som sagt, hvis jeg var på min spillegang, så tror jeg sagtens, at det kan lade sig gøre. Og hvad synes du, Pilmer, med Markus' gruppe? Er det den gruppe, du har håbet, han havner i? Nej, overhovedet ikke. Altså, når man ser på den anden gruppe, altså det er utroligt stærke spillere, der er med hele vejen rundt, alle 32, både Xbox og PlayStation. Men gruppe 2 er markant nemmere. Altså det må man bare sige. Jeg håber, hvis Marius skal have en god turnering, så skal han starte med at spille mod Sony, så vidt jeg husker, som kommer fra Hong Kong. Fordi Marius har behov for at spille mod nogen, som giver ham pladsen i starten, så han kan komme. Hvis han skal ud og møde Deto i første kamp og Apache bagefter, så bliver det heldigt, fordi så har han bolden tops 35-40%, og så kommer der bare ikke lige så mange chancer. Men han har ikke spillet mod nogen af dem før, så vidt jeg husker. Så han kan slå dem alle sammen, og det, altså det er noget af det, jeg siger allermest også, det er, at de ved ikke, hvad du kan. De bliver så overrasket over hver gang, hvor hurtigt han kan få bolden op til angriben. Og det er også det, der bliver fordelen hele vejen igennem, det er, at han er ukendt i anførselstegn. Jeg tror, altså, man skal jo ikke sige noget, men hvis han spiller op til top, kommer i gang, det er langt 3 dage,
så tror jeg, altså, jeg tror godt, han kan. Det må jeg sige. Ja. Det kan sagtens lade sig gøre. Det kan godt kunne blive det sidste. Det kunne være en sjov start, hvis Deto, der er kendt for at spille meget, meget langsomt og defensivt, hvis han lige får 5-6 mål mod sig, som jeg er sikker på, at Markus godt kan udrette mod alle lige for tiden. Men nu tænker jeg også, Markus, nu har du efterhånden oparbejdet noget international erfaring. Er det noget, du mener, du kan få bragt i spil, når du så skal spille et VM nu? Ja, helt klart. Altså, man så sin første turnering i Madrid, hvordan det gik, altså, der røg ud i gruppen. Og så har jeg bare forbedret mig markant siden da. Og jeg tror kun, det kommer til at gå en vej fremadrettet. Så helt klart, jeg tror sagtens, så kan jeg komme til at bruge det. Og så er det jo bare at håbe på, at vi får endnu et dansk verdensmesterskab til. Pilen er Markus personen, der skal gøre det i år, hvis der skulle være en dansker, der gjorde det. Nu er det jo selvfølgelig klart, når jeg er næste lige nu. Altså, man kan sige, at vi har nogle stolte FIFA-traditioner, og jeg vil sige, at der er i hvert fald måske 2-3 til i Danmark, som sagtens skulle have været med at gøre det. Altså, Fredberg har jo haft en fuldstændig fantastisk fuldår. August, som altså, han har været med til alle turneringerne, men han har bare lige manglet det sidste, det ved han også godt, og det er, hvad det er. Men de kunne i hvert fald sagtens have været med, og så er der set nogen, som også kunne. Vi fik desværre ikke set Dingo i Tour Regionals, men han ville også. Desværre nej, ja. Så jeg vil sige i hvert fald, Markus er slet ikke en dårlig repræsentant. Altså han er, i mine øjne, er han i hvert fald Danmarks bedste fodboldspiller. Når han har lyst til at spille det. Tag det, så synes jeg, han er det. Og det håber jeg, han viser til. Som sagt, der har han jo både den erfaring, som han har. Og det giver bare en del. Det tror jeg også. Og vi har set til VM. Nu får han så en pause fra FIFA de næste dage, som han selv siger. I mellemtiden, Pilm, der skal du jo spille Elgiganten FIFA-tur i Kolding den 12. august. Hvad har du forventninger til den her turnering? Altså, sådan, for det personlige, så vil jeg bare gerne følge op på det, som jeg gjorde i København. Altså, jeg synes endelig, at jeg viste noget spil, jeg kunne være bekendt. Det har ikke været det store head-to-head over for mig. Fokus til. Og foot og head to head har gået rigtig meget ud over mit spil. Og jeg vil bare gerne lige, hvis vi kunne starte med en top 8, så ville jeg være glad. Det er en lang turnering, og jeg ved, hvordan det er. Så det bliver noget helt andet, når man lige har tæt sig ind og siddet til den turnering. Til selv at prøve at gøre noget igen. Men jeg vil da i hvert fald jeg vil gøre, hvad jeg kan. Og jeg synes ikke klart, at det er inden for mig. Har du noget tilføjer, Kenneth? Det tror jeg ikke. Så må vi jo håbe på at krydse fingre for, at vi får et dansk verdensmesterskab for tredje gang. Tusind tak skal I have, fordi I vil deltage her i vores første afsnit. Det blev, vi ved ikke, hvordan det blev, men det var første gang. Vi håber, at vi forbedrer os gang på gang. Men jeg synes, det er en god start i hvert fald, og nogle fantastiske gæster, vi har fået med os her på første episode. Og husk, der er meget få billetter tilbage til FIFA Elgiganten Tour. Så du skal skynde dig ind på sportsgaming.dk, hvis du skal have billetter til den. Og ellers er der ikke andet end at sige, subscribe til vores YouTube-kanal, giv den her video en like, og følg med fremover, for vi skal nok have mange flere af de her fantastiske danske FIFA-spillere med i det her podcast, hvor vi snakker om alt FIFA. Det bliver ikke kun konkurrence FIFA, så vi håber, I vil følge med. Og tak fordi I vil være med, Markus og Jesper. Tak for den gang fra sportsgaming.dk.